Jamen, goddag YouTube. Vi skal spille lidt Eutog her. Jeg har startet en ny YouTube-kanal. Og min lillebror er lige i baggrunden, så I kan nok høre controlleren klikke lidt og det. Ja. Yeah. Det skal jeg nok også få optaget på et tidspunkt. Men du skal altså lige være lidt stille, sådan at der ikke kommer så meget baggrundsstøj. Nå, det er ærgerligt. Hey. Men som sagt, vi skal spille noget Eutog Simulator. Og hvis de ikke kender spil, så vil jeg lige sige, at det går ud på at køre lastbil. Jeg bruger Fraps til at optage, og den her gemmer, det er en, der som... Ja, det er min egen. Kan jeg ikke tænke ind i dit hoved, Bertil, i stedet for at tænke højt? Der var en grund til, at jeg var bedre at gå ind på mit værelse og optage, i stedet for at sætte mig herind. Ja. Min lillebror sidder og spiller guitar på Xbox, så det er jo bare fint. Så længe at han ikke larmer. Så, nu er det 60-sporet motorvej. Det er fint. Så lad os se, hvor trætte vi er. Dernede kan vi ikke holde til. Vi tager den tankstation og sover. Jo. Vi er lige kommet op og accelererer. Som I kan se, så har jeg et ret stort minus nede på GPS'en i højre hjørne. Og man kan se minuset op i højre hjørne på GPS'en. Og det er ikke fordi, at jeg får et særligt stort plus her for tiden. Det er mere et minus, jeg får for hver last. Ja. Hvor den må vi ikke tage. Sluk motoren. Så. I sleep in your face. Hold da fast, der er der godt nok noget indkomst der. Der er lige benzin plus minus noget ekstra. Men som sagt, jeg springer meget i titler. Jeg har lavet en ny YouTube-kanal i dag. Fordi at min bedste ven Mikkel og jeg, vi lavede en kanal for et halvt år siden eller sådan noget. Hvor vi regnede med at hurtigst muligt smadre en masse Minecraft videoer og alt sådan noget op på den. Gider du ikke lige at være lidt mere stille, Bertil, fordi at mig, der er kommentatoren her i videoen. Ja, men du lovede, at du nok skulle være stille. Og min stemme lyder ret lys. Jeg aner ikke hvorfor. Det gør den i alle optagerprogrammer. Jeg lyder som en 6-årig. Men jeg er altså vist 12 eller 13 eller sådan noget. Fylder i hvert fald snart 13, vist.
kan sikkert se, at det lægger lidt her. Men det skal nok gå over på et tidspunkt. Ja. Der var en mission, der sådan der, hvor man skulle dræbe folk og dræbe en rover ned der. Sådan en mission. Så lavede vi julespil på en mandsespil, der har ret. Jeg tror, jeg overhaler en bil. Men nej, jeg kunne ikke tale stærkt. Men kan jo ikke være lidt stille, Bertil. Det var dig, der sagde, at jeg måtte sidde herinde, og du nok skulle være stille. Det der, det var ikke min skyld. Ingen måde. Bare, nu har jeg fået et minus. Og kører for hurtigt. Hvad snakker du om? Jeg må køre 70. Jeg kører kun 86. Sådan, så kører jeg ikke for hurtigt. Det her, det er trucken for alle. Så må man køre 110 i timen. Men vær nu lige lidt stille. Men som sagt, mig og Mikkels kanal, der kommer der til at køre en masse videoer op løbende. Og forresten, den her video, det er bare lige en lille slags testvideo, hvor jeg forklarer lidt om min kanal og det. Men i juleferien, der regner jeg i hvert fald med at smadre et par videoer op på min kanal. Nej. Og næste video, der tror jeg går ind i ro og fred. Men den her video, det kan godt være, at den der klippet lidt og alt det. Nej. Men jeg satser på, at vi i hvert fald lægge en masse Euro Truck Simulator op. Og en masse Minecraft, noget Tekkit Launcher. Eller Technic Launcher. Altså Tech Classic og normal Tekkit og en blanding af dem. Hvor jeg bare laver min egen launcher og sætter dem sammen. Kan jeg ikke godt være lidt stille, Bertil? Så må du sgu gøre det til dig selv. Ja, det gør jeg også i næste video. Du gør det udelukket for at irritere mig. Men nu skal jeg lige sætte farten lidt ned her. Jeg regner med i hvert fald at få noget Minecraft, Technic Launcher, altså Tekkit og alt det op, og noget Feed the Beast, Direwolf 2, altså den der er inde i den. En af de dimser. Og sikkert også den map, der hører til Direwolf. Ja, den map, der hører til Feed the Beast. Så det skal nok blive sjovt. Og så kommer der sikkert lidt internetspil. Der kommer helt sikkert Happy Wheels. Og noget FIFA. Ja, det går ind under internetspil. Jo, men det går ind under internetspil. Ja. Det er sådan generelt det, der kommer, og måske også en lille smule Team Fortress, og helt sikkert noget Terraria. Når min mor lige tager sig sammen og lader mig købe det. Eller til foråret, når jeg har fået mit eget kredit-dan-hævekort ting, som man må få, når man er 13 år. Det har jeg ventet på et halvt år nu. Så køber jeg det i hvert fald.
Nej, jeg skal ikke betale for noget mere vejdims licens, halløjsa, som jeg ikke aner, hvad hedder. Og så er jeg lige oppe i 80 i timen. Det er da overhovedet ikke godt, det her. Og så sådan en lille bitte smal vej. Min last kan jo ikke komme igennem. Se selv. Jeg kan ikke komme igennem. Der kommer ikke noget. Jo, den ramte ikke et skilt. Det er Psycho Man. Jeg tror, denne video den er ved at være fin nok nu. Jeg kan i hvert fald ikke komme på andet, jeg skal sige til jer. Så tak for, at I så med. Håber, I subscriber, hvis I ikke har subscribet. Eller kig på nogle af mine egne subscriber, som jeg har subscribet. Husk at tjekke Mickey Emil ud. Mickey Emils gameplay 4 ud, og Mikkel Hæk ud. De 2 bedste kanaler. Så det er bare fint. Tak for at I så med. Velkommen at subscribe. Hej hej.